Teatret Svalegangen har totalt udsolgt på Søren Hus-forestillingen Troen og Ingen, som folk bare vil ind og se. Teatret har fået skuespillerne med på at arbejde en uge mere, så 1000 ekstra kan komme ind og se Troen og Ingen. Faktisk har jeg for første gang i mit liv en dobbeltbooking, kan man sige. Så det er jo katastrofalt med så meget succes. Nej, det er skide godt. Nej, det er helt fantastisk. Så du kommer på dobbelt arbejde? Jeg kommer simpelthen på dobbelt arbejde. Nej, succesen har en høj pris, du. Ja, det må man skulle sige. Men det er jo fedt. Altså, vi kan jo ikke få armene ned over at have solgt så mange billetter. Vi dør alle sammen uden varsel, og dem, der bliver tilbage, bliver ramt af sorgen. Den sorg, der for mange mennesker er ødelæggende, og livet bliver aldrig det samme igen. Hallo! Ej, det er bare min telefon. Ej, læg en besked, så ringer jeg tilbage. Hej, hej! Hvad er det mig? Jeg vil bare sige, at jeg har lavet hængbassen der. Ja, med hindbærsluketøj, ikke jordbær. Tak. Det var det mest faldefærdige hus, jeg havde fundet. Så fornøjeligt. Og jeg er ikke også forvidt der. Og det eneste, du havde lyst til, det var hindbærsmiddag med hindbærsylte. Sorg, det ultimative tab, det er i høj grad tabu i Danmark. Følelserne er svære at håndtere. Hvordan er det som skuespiller at vise de tungeste følelser til publikum? Altså, jeg har i hvert fald været i en periode, især i startperioden, været noget mere tudevorden derhjemme end normalt. Fordi man berører nogle ting, som du ikke normalt går og sådan har op ved overfladen. Hvad er det du? Er det et dårligt tidspunkt, eller? Ja. Nå, det er fordi, at vi begynder at ringe rundt til vores medlemmer. Men jeg er ikke medlem. Nej, men... Jeg kan se her, at der skal være en i husstanden. Kan det passe, at der er en... Det er nok min kone. Det er det nok. Er hun hjemme, eller? Det er bare fordi, vi har ikke modtaget hendes betaling endnu. Og det er fordi, hun er død. Okay. Oh. Ja, så det er derfor. Bum, bum. Ja. Det skriver jeg lige her på hendes rykker. Altså, du kommer i kontakt med nogle ting, som vi normalt går og pakker væk. Og som jeg tror er rigtig sundt. Og ikke pakke for meget væk. Folk, der har mistet, kan reagere på tusindvis forskellige måder. Og det er også blandt andet det, vi prøver at sige i forestillingen, at nogen reagerer på den måde, nogen reagerer på den måde. Og det er alt sammen helt okay. Så noget med at finde ud af, jamen, hvordan har jeg det med det her emne? Og hvis man sidder og kan relatere til det, fordi man selv har mistet en nær, en kone, en søster, et barn, hvad ved jeg. Så også lige at finde ud af, jamen der er andre, der har haft det ligesom mig. Og min måde at reagere på er lige så god som alle andres måde at reagere på. Så det er noget med at være sammen om noget, sådan helt konkret i rummet her, være sammen om noget, som vi alle sammen er fælles om i den, kan man sige, den store sammenhæng på en eller anden måde også.